skrutteri er en stor del af min personlighed. Hvis jeg ser et eller andet, så former det sig med det samme tryllemummer i mit hår. Nu kan det sgu heller gå. Så min datter, hun kom med en lille bamse eller et eller andet der, så først jeg tænkte, hvordan kan man trylle den frem? Eller væk. Fantastisk, det vi har. Det gik kanon i semifinalen. Jeg kunne rigtig godt lide dommers kommentar og deres reaktion over show. Jeg kunne ikke lure et eneste af de tricks. Det er den reaktion, man sigter efter. Det er simpelthen bare fantastisk. I dag er jeg i Magic Circle Sønderjylland. Den bedste trylleklub i hele Sønderjylland. Magic Circle Sønderjylland er en klub for dem, der gerne vil videreudvikle tryllerien som kunstart. Moin, herr formand. Hej, Henning. Vi er måske en håndfuld tryllekunstnere, men meget dygtige tryllekunstnere. Vi er nok de mest prisvindende tryllekunstnere i hele Danmark. Det er dog. Husk det i gang. Jeg håber, at den promovering, trylleri har fået igennem med i talent, også er med til at åbne et nyt marked for tryllekunstnere i Danmark. Skal vi sige tak for i dag og hæve mødes? Det er klart, at det er et eller andet pres over skulderen, når man er den eneste tryllekunstner i Danmark har talent. Man repræsenterer sådan set alle tryllere i hele Danmark et eller andet sted. Så hvis jeg får gå på scenen, så får jeg op på os alle sammen. Og mens scenen den bliver gjort klar her i baggrunden, så husk nu, at det er jer der hjemme, der i aften bestemmer 100%, hvem det er, der i sidste ende skal gå herfra som vinder. Som vinderen af Danmark har talent 2015 og med den store check i baglommen. Nu er vi klar på scenen, mine damer og herrer, til rigtig godt imod Henning Nielsen! Til, man kløjs en lille smule i det, når jeg vidste, at jeg skulle til at trylles frem lige pludselig. Jamen, det gik godt. Siger du til? Det var rigtig, rigtig godt. Helling, hvis du nu render med førstpræmien i aften, hvad skal du bruge alle de penge på? Åh, min bankrøg blev, hun blev så glad. Så håber jeg, du vinder. Nå, vi hopper direkte over i dommerkommentaren. Vi starter hos dig, Top Gun. Ja. Kæft, hvor var det grineren, du kom frem. Ja, hvad hedder det? Hold kæft, hvor du er god til at trylle. Altså, det er derfor, du er her. Du er fucking god til at trylle. Giv mig lige en hånd for det. Kom. Jeg bliver ved med at stå og prøve at lure de der tricks, og jeg fatter det stadigvæk ikke. Hvad hedder det? Jeg ved ikke. Er du den bedste nede i den der trylleklub der, eller hvad? Nej, top 3. Top 3. Godt svar. Prøv at, jeg synes, du er pissegod. Jeg ved ikke, om det kan vinde showet. Altså, det er der nogle andre, der bestemmer. Men jeg synes, du er skide sjov i hvert fald. Tusind tak. Tak for det, Top Gun Peter.
er fuldstændig vidunderlig. Jeg synes, du er så underholdende, og jeg synes, som jeg har sagt før, du skal have dit eget Hennings magiske hjørne i Ramachan, eller andet. Altså, det vil være fantastisk. Det synes jeg virkelig. Jeg synes, du er super underholdende, og jeg har selv ligget inde i sådan en ja, det var i en anden forbindelse, men det jeg kan ikke program, Peter. Det var ikke på den måde, men jeg kunne heller ikke lure det. Altså, man kan ikke se det. Du er lynhurtig. Du er skidegod. Tak for det. Jarl, den skal være ultrakort, ellers så når vi ikke det hele. Jamen altså, du kan få en grå hverdag til at virke skinnende og skøn, og du er stolt på dit fags vegne, og du er sindssygt dygtig, fyldt med humor og fyldt med originalitet. Tak. Tak for det. Og du får også en kort kommentar, Cecilie. Prøv her, du kom hele turen rundt, og derfor måske ikke den mest fokuserede performance, men du er hamrende dygtig, og jeg er rigtig glad for, at vi har dig med i finalen. Tusind tak. Tak for det. Det er så bekendt jer derhjemme, der afgør, hvem der senere i aften skal kåre som vinder af Danmark har talent 2015. Er Henning Nielsen din favorit, så sender du en sms med koden HM til 1234, og giver ham så en klapsalve af de helt store Henning Nielsen. Flakser jeg med øjnene? Hvis du vil se flere vidunderlige klip fra Danmark har talent, så gå ind på YouTube-kanalen, på Instagram eller gå ind på Facebook og se noget mere. Ha' det godt.